den kærlighedsgave, som det er, det giver til dig. Så Helligånd, jeg beder dig om, at du vil røre det, som står også er tilskuet, og som er vidne. Og beder dig om, at det her det må være, at vi må få lov at hæppe på de her 5 og den beslutning, som de har taget. Jeg startede med at sige, at det her med dåb, at det er en festdag. Kan I mærke det? Er det spændende? Der er noget, der er et eller andet, hvor det er, vi ved i vores ånd, at vi ved, at det her det er en festdag. Og jeg vil lige knytte nogle ganske få ord til, hvorfor er det, vi døber. Og det gør vi simpelthen, fordi at det er det, Jesus har sagt til os, at vi skal. At når han siger i missionsbefalingen til os, gå ud i alverden og fortæl mennesker om mig, og døb dem i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Og i det, I lærer dem alt det, at jeg har befalet jer. Det her, det er Jesus, der siger, gå ud og find mennesker og knyt dem til mig i en hellig pagt, i en hellig kærlighedspagt. For en af de andre årsager til, at vi siger, at det her er en festdag, det er, at det her det minder utrolig meget om en bryllupsdag. En bryllupsdag, der ved vi, at vi fejrer, og vi fejrer den kærlighed, som det er, at 2 mennesker har imellem hinanden. I dag, der fejrer vi den her kærlighed, som Gud han har til os mennesker, og til de her og de 5, som siger i dag, vi elsker dig, Jesus. Og vi vil gerne knytte os til dig med vores liv. Dåben er også det sted, hvor det er, at vi siger, Jesus, vi går i tak for din død på korset. Og nu er alt det, som mit gamle jeg, ligger jeg i graven sammen med dig. Og mit nye jeg får lov at rejse sig op i frihed sammen med dig. Så derfor så er det i sandhed en festdag. Og nu vil jeg gerne invitere Helen, og jeg vil gerne invitere Imit, og jeg vil gerne invitere Nora og Jonathan og Sofie herop. Og så må I simpelthen gerne lige give dem en kæmpe hånd. Jeg har spurgt 2 af dem om lige at knytte nogle få ord til, hvorfor er det, at de har valgt, at de skal døbes. Og Nora, vil du starte? Så jeg vil gerne døbes, fordi at, jeg har gået og tænkt på, om jeg skulle gøre det. Og så synes jeg bare, det skulle være i dag, fordi jeg vil gerne følge Jesus. Ja, jeg hedder Helen, og det har været en proces for mig at blive kristen. Og i går aftes fik jeg en speciel besked, som gjorde, at jeg skulle døbes i den her sø. Det er Guds natur, og jeg er Gud, og jeg er ikke Gud, men jeg er ikke Gud. Og jeg er meget taknemmelig over, at han tager imod mig. Giv dem lige præcis en ekstra hånd. Og nu vil jeg gerne invitere også medhjælperne, dem som skal døbe de her dejlige 5 mennesker, ud i søen. Der var det lille barnløber. Så har vi også med. Skal det blive her? En dag, ikke i dag. En dag så skal mor far med glæde. Må det gerne. Og holder vagt.
Yes, er vi klar? Så med i bøn og opmuntring og det hele her. Og så vil jeg gerne spørge dig, Jonathan Bugge Mellemgaard, tror du på Jesus Kristus som din herre og frelser? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. På denne tro, så døber jeg dig i Faderens, Søndens og Helligåndens navn. Sofie, tror du på Jesus Kristus som din personlige herre og frelser? Ja, hvad er sådan? Vil du gerne døbes på den tro og den bekendelse? Så vil vi døbe dig i Faderen, Søndens og i Helligåndens navn. Tror du på Jesus Kristus som din herre og frelser? Ja. Og Helen, vil du døbes på den tro? Ja. Jeg råber lige. Så døber vi dig på den tro. Faderens, Søndens og Helligåndens navn. Nova Elisa Olsen. Tror du på Jesus Kristus som din personlige herre og frelser? Ja. Så på din egen bekendelse, så døber vi dig i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Ahmad bin Saleh, do you believe in Jesus Christ as your Lord and Savior? Yes. Would you like to be baptized on this faith? Yes. Then we baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Halleluja. Så vi kommer ind og som kirke, så slå ring og bed for de her dejlige mennesker. Nej, jeg vil ikke være med. Gutter, tænk jer lige om. Let's get the